Yes, så er jeg tilbage igen. Jeg skal starte mit kamera på den der mærkelige måde, med at den prøver at connecte wifi et eller andet der. Så del 4 nu, fordi vi var på 59 minutter, og videoen splitter hver 20 minutter. Jeg prøver at forklare, hvis man skal forstå, hvad Tesla er for noget. Tesla, elbilfabrikken, det er en for Elon Musk, som ejer Tesla. En stor del af en pengemaskine til at realisere hans drøm om at sende mennesker til Mars. Han har en eller anden genmandsdrøm om at sende flere hundrede mennesker, måske flere tusind mennesker, han sender op på Mars, som skal bo i rumbaser. Men det er nok mennesker, som skal arbejde for ham. Det er nok en del af SpaceX. Det bliver en del af personalet. Han vil så på sig selv, så vil han rejse op. Altså, Elon Musk er 52 år gammel nu. Hvis han skal gå og bygge 100 millioner elbiler, om de der mange 100 milliarder batterier, og prøve at regne ud, at hvis du, altså der bliver ca. 200 millioner personbiler, bliver der bygget om overtrøj, eller så, hvis man bare skal have 10% af dem, 20 millioner elbiler, Tesla elbiler om året jo. Hvis han skal fremstille og sælge 20 millioner, så skal han også lave 200 milliarder sådan nogle battericeller. Og de var så 30 gange 55, jeg kan ikke huske, hvad det er, så jeg er ved at pakke det sammen. Nej, det er sådan et Tesla-batteri, der står med op til 10.000 af sådan nogle battericeller. Og det er dem, de laver nu flere milliarder af på den der. Jeg kan ikke huske, hvor det var 55 i højden. 55 i højden. Og bredden var det 30 eller sådan. Ja, 30. Så det batteri, det hedder 3055. Hvis du har et batteri, som Tesla lavede, så vil der være 3055 batteri. For det der 30 diameter, 30 mm og 55. Og skal lave 200 milliarder sådan nogle batterier her. 200 milliarder til kun 20 millioner elbiler. Hvis man skal lave 100 millioner elbiler de næste indtil 2040, for eksempel næste 16 år, så skal man lave 1000 milliarder og sådan nogle her, 1000 milliarder batterier. Det gør man altså, det kommer altså til at skade miljøet på klumpen. Prøv at forestille at lave 1000 milliarder og sådan nogle batterier her, hvor meget de sviner i miljøet. Der er altså også meget lithium, mange råstoffer, men de kan jo så genbruges. Genanvendes, men altså det forurener altså også igen, men der skal også bruges kemikalier og sådan noget. Der skal bruges en masse kemikalier til at genanvende batterier og sådan noget. De gør det jo via syrebad og sådan ting. Batterier består af alt muligt, består af andet end lithium, består også af alt muligt metaller, metaller og plastik og alt muligt giftige ting, som er giftige. Men altså hvis du ikke gør Elon Musk, han bygger de der 100 millioner elbiler, så er der så andre, der gør det, så gør Kina det. Eller de tyske bilfabrikker, Volkswagen og Mercedes og Audi, de vil også gerne bygge en masse millioner biler. Det har de gjort i mange år. Så det er ikke Elon Musk, der forurener verden. Han må så bare have en andel. Han vil have en andel af det der verdensmarked af producere biler og sådan noget, fordi han skal bruge pengene til hans SpaceX-projekt. Så kan jeg også lige lukke her nu, fordi det bliver mørkt. Der er også nogle gode, jeg kan godt lide de der Tesla elbiler, fordi de ser rigtig flot ud. Den der Tesla Model S, den første deres luksusbil, koster så 1 million, er også rigtig lækker. De ser flot ud, men det er simpelthen fordi det er ham der. Jeg har en super dygtig bildesigner. Det er ikke Elon Musk, der sidder og tegner de biler selv. Det var ikke noget. Nej, det er ikke Elon Musk, der sidder og tegner de der. Han har det samme. Bildesigner på Tesla, som jeg ikke kan huske hans navn på. Han har også lavet den der Cybertruck. Så han har været super heldig at få en god bildesigner. Men han er jo død.
dygtig. Det er sådan en bildesigner, der arbejdede for Volkswagen og Mazda og General Motors, før han kom til Tesla. Han laver sådan nogle biler med sådan nogle meget rene, moderne strømlinjebiler, meget rene og moderne linjer. Og det er jo så der på Tesla-bilerne, så sådan ud. Model 3. Og den der nye Roadster. Roadster anden generation, der kommer og ser super smart ud. Det er sådan nogle strømlinje, smarte skovsmål. Og så stopper de jo ikke der, de har jo andre planer. Kommer jo opdaterede modeller i fremtiden nu. Så det er altså et stort projekt. Det bliver verdens største bilfabrikker, Tesla også med. De laver også deres batterier. Det er jo ikke kun at lave 100 millioner biler, skulle lave 1000 milliarder batterier til små, der skal også laves. For eksempel bilsæder, der skal laves 100 millioner bagsæder. 100 millioner bagsæder til biler, og 200 millioner førersæde og sæde til passager. Der skal laves 100 millioner bilret. 100 millioner elmotorer. Der skal laves 100 millioner elmotorer, når biler de har 4 motorer. De er jo firehjulstrukne, der skal laves så 400 millioner. 400 millioner elmotorer. Der skal også laves 4 hjul, jo. Der skal også 4 hjul, jo. Så det er jo så gang 4. Det er så 400 millioner hjul med fælger. 400 millioner gummidæk også. Gummidæk, som også skal skiftes ud og sådan nogle ting. Så der skal laves mange hundrede millioner og alle mulige ting og sådan noget. Der skal også laves mange hundrede millioner glas forruder og sideruder og bagruder til de der op og glastag og sådan noget. Der skal også laves 100 millioner hver. Og de laver deres dele selv. Tesla laver mange af deres, de laver selv deres bilsæder. De laver deres batterier. De laver sikkert også, jeg ved ikke om de laver deres gummi, det er det de gør. De laver, så begynder så at lave deres egen hjul og fælge og gummidæk og rat og sådan. Så de begynder selv, hvorfor de skal købe 100 millioner, hvorfor de skal købe 100 millioner computerskærm. Hvorfor så begynder at producere dem selv. De skal bruge 100 millioner skærme til deres biler, så hvorfor ikke lave dem selv, så skal de jo så lave dem på fabrik. Og tjene lidt penge på det også, og lave de skærme, så kan du sælge dem til, hvis de har overskuddet de skærme, så kan du så sælge dem til nogle andre nu. Så det er jo helt vildt kæmpe projekt. Så vi skal læse om Tesla igen, om ikke for lang tid, fordi Elon Musk han er 52 år gammel nu, manden er jo ikke dum jo. Så mange af de ting, der skal du nå, inden han er 65 år. Han er jo så 65 år og med 13 år. Så det skal altså gå hurtigt. Det løber af næste 10 år. Altså om 10 år er han jo over 60. Så mange af de der med at bygge de der 100 millioner elbiler, skal han jo gøre i løbet af næste 10 års tid. Eller kan det ikke lade sig gøre det der. Men det er, altså man husker, Tesla er en pengemaskine til at realisere hans drøm om at sende mennesker til Mars. Og det er hans raket her, Starship-raket, som han vil bruge. Så kan der, den er sikkert ikke stor nok, så kommer der en, der hedder Starship 2. Starship 2 og 3 og 4 og 5. Fordi den er sikkert ikke stor nok, der kan ikke have nok last med. Det er så Kina, Kina har sådan en. Og de har sådan Saturns raket. Så der er et eller andet der. Så altså Tesla. Tesla er en pengemaskine for Elon Musk. Elon Musk, verdens rigeste mand. Man kan også blive verdens rigeste miljøsvin. Fordi at bygge 100, flere hundrede millioner biler. Det kommer altså til at forene vores miljø, når man så miljøen og lave flere tusind milliarder batterier.
at lave 100 fabrikker. 100 fabrikker over hele jorden. Men nu vil jeg lige lægge mig og snakke, fordi det er helt Ganmans. Det er jo Ganmans projekt, han har gang i der. Så jeg bliver sådan helt psykotisk. Jeg kan ikke få overblik. Jeg kan ikke få overblik over, hvad manden laver, fordi manden har jo gang i det. Så Tesla er en pengemaskine til at realisere hans drøm om at sende mennesker på Mars. Og det er så for eksempel den der Model S, deres første, det er ham der. Det er ham, der designede, det er ikke en eller anden mus, der ikke har tegnet, det er ham her. Franz von Holzhausen, der lyder tysk, han har arbejdet for Volkswagen og Mazda. Franz von Holzhausen, det er han designer alle Teslas biler. Også den der Cybertruck, men han er amerikaner, selvom han lyder meget tysk. Han er amerikaner, men han er nok hans bedstefar, garanteret fra Tyskland eller sådan noget. Hans bedstefar er nok emigreret, hans farfar kommer nok fra Tyskland. Det var derfor, han arbejdede for Volkswagen i Tyskland engang. Fordi hans bedstefar sikkert kommer fra Tyskland. Han havde også noget fun. Så, men de har været heldige at lave. Det er nogle super flotte biler, men der er så ikke Elon Musk, der har tegnet den her. Det er ham der, Franz von Holthausen, der har tegnet den der. Han har så tegnet biler i mange år. Det er så deres topmodel. Teslas topmodel her. Det koster så en million. Men det er en flot bil. Altså, hvis du er en familie, en mor og far, der skal være dine børn til en børnehave nede i Netto-handlet. Man har altså ikke brug for en bil, der kører 300 km i timen, når man skal ned i Netto-handlet eller køre sine børn i skole. Så det er jo ikke, sådan økonomiske, fornuftige elbiler. Det er jo mere sådan racerbiler. Altså et børnefamilie har jo ikke brug for en bil, der kører 300 km i timen, når man skal ned og handle i Netto og køre sine børn. Man kan køre 130 eller sådan noget. Danske motorvej. Så der er ikke nogen steder, man må køre 300 km i timen, for så tager ens politi tager ens bil. Så meget flot bil, lige bortset fra mærkelige forrude. Der har sådan en kæmpe monster forrude. Det kan godt være, at der er gået med det dernede, af de batterier, der sidder op til 10.000 batterier, sidder sådan en. Sidder der batterister op til 10.000 battericeller, og bygger man 20 millioner dem om året, jamen så skal man så bruge 200 milliarder batterier. 200, så man skulle også bygge sådan nogle steder, man kan genanvende de batterier. Det er så powerbanks, som vi har kigget på, sådan 1 kilowatt. Powerbank koster 6.500, og i Tesla er der 100 kilowatt batteri. En Tesla, du kan også se, så skal du gange det med 100. Hvis du skal have 100 kilowatt, skal du købe 100 af de der EcoFlow Delta 100 kilowatt, skal du have 100 af dem, det vil blive 650.000 kroner. 650.000, så er det næsten billigere at købe en Tesla. Tesla koster så 1 million. Og man kan få et brugt Tesla for lidt over 200.000. 250.000, så det er billigere at købe en brugt kvæt Tesla. Tesla 100. Nej, en Tesla Model S. 100 med 100. Ja, det kan også være en Model X med 100. Prøv sådan en på 300.000. Så er det billigere at købe. Brug sådan en elbil som powerbank, end at købe 100 sådan nogle. Du ser 2 kilowatt koster 17.000. Det er så 7.000 per kilowatt.
Og så er det lidt billigere. 3,6 kW, den her koster 25.000, så altså sådan et, hvis du skal have 10 af dem her, det er kun 36. Det er de der dårlige Renault Zoe og Nissan Leaf, det er sådan nogle små nogen, der har 42 kW. Det vil koste 10 af dem her, det vil koste 240.000, hvis du skal have 36 kW af 240.000. Så der er billigere at købe sådan en brugt Renault Zoe der med 42 kW, tror der i. Ja, der er 25 kW, så er der 45 kW. Nej, der står 22, Renault Zoe 22 kW, det er den man kan købe. Den man kan købe på blå vis, nu er jeg så står den på el, lad os lige vælge el. Elbil. Og forhandler. Ej, det er de billigste elbiler man købte, de der Renault Zoe og Nissan Leaf, som den der Renault Zoe 22 kW, og så en Nissan Leaf 24 kW. Det er det billigere, men det er jo meget billigere end de her. For eksempel 24 kW skulle du have 10, skulle du have 12 af de her, det vil koste over 200.000 at købe powerbank til det der. Det er det, jeg prøver at forklare, at det er meget billigere, og i stedet for at købe en masse af de her powerbanks, bare køb en brugt elbil og stille ude på bordet hus, og godt vil have en masse powerbanks, og køber en billig elbil. Så stille den ude i garagen, så kan man trække strøm fra sin elbil ind i huset, hvis man får brug for det. Fordi så har man en powerbank på 24 kW. Men så kan vi godt købe, man kan få nogle, der er større på 30. De der Nissan Leaf 24. Nej, så er det sådan lige, så er der 30 kW. Sådan en der, så har man 30 kW powerbank, så kan man stille den ude i garagen. Og så kan man så også køre ind selv selvfølgelig. Så den laster vist rimeligt, laster næsten 500 kilo. Ja, så kan man også køre ind selvfølgelig, man kan køre ind selv. Hvis du nu har et hus med garage, så kan du bare stå uden plader. Men altså nu koster det næsten ingenting i årlig grøn afgift. Koster jo kun næsten 700 kr. Om året, så man kan lige godt have plader på. Så skal man også have en ansvarsforsikring og sådan. Nej, så kan man sådan en powerbank stående ude i garagen. Hvis man har et stort villa med en garage, der skal stå derude, og så kan man trække strøm fra bilen ind i huset. I en nødsituation, så man har strøm i huset. Altså i stedet for at købe en masse af de her powerbank, der er så 30, så skulle man jo have, skulle man have 10 af dem her, koster så 250.000. Hvis du skal have 10 af de der 3,6, det er 36 kW. Så købe 10 af dem, det er 242.000, så det er altså lidt billigere at købe sådan en der til 90.000. Så derfor er sådan en Tesla der med 80 kW, er faktisk ikke så galt, som at dividere 80 op i 180.000 og sådan noget. Ja, 180 dividere med 10, det er jo så 18.000 og 9, det er så 9.000. 9.000 per kilowatt. Men det er jo stadig dyrt det der. Det er nu en 6.500 per kilowatt. Er den der er usolgt, den der jeg godt vil købe. Det koster cirka 6.500 per kilowatt. Eller 7. 17.000 divideret med 2. Det er 8.500 sådan noget. 8.8 det er 16. Og så er det 8.500 for at den er dyrere at købe 8.500 per kilowatt den der. Og det er så det samme 8, det er så billigere her.
Så det er, altså powerbank er altså rigtig dyrt, hun siger, den koster 24.000 sådan, ikke? Og 16.000 sådan, ikke? Så de er altså dyre der.